Det er tid til, den første skal forlade villaen. Nej. Jeg er i chok. Jeg kan slet ikke håndtere det. Han skal ikke rave mig på røven for så at gå i bad med hende i dag. Exxon Beats, kærester. Helvede vil bryde løs. Lige om lidt, så kommer der bare en af ekstrene gående hernede og smadrer det hele.